helt sikker på, at han ikke er hjemme. Ja, ja, jeg har ringet. Tror du måske, at han sidder og venter med te og veder? Noget for mig. Ja, sig nu i slutter. Det er jo ikke os, der er forbryderne. Det er jo de andre. Hvad er det? Der kommer nogen. Kom. Lygten. Hallo? Er det dig, Jelling? Er det i orden? Hvad siger du? Har du glemt dine nøgler? Jamen, jeg bliver her. Så skynd dig lidt. Ja. Den er mægtig. Nu kommer der gang i foretagendet. Nej, hvor er han altså flink. Værsgo. Der er aktierne. Nu risikerer vi vel ikke, hun siger noget. Hun vil hellere dø. Jeg har hende i min hulehånd. Det passer. 20.000. Og så er han færdig med at se godt ud. Nej, lad være at lægge den der. Skulle der ske noget, så er det det første, de søger. Det er højt spil, det her, hva'? Jeg lægger dem her. Tredje hylde. Udmærket. Det er ikke helt ufarligt, det her, hva'? Åh, oh, det er vel ikke så farligt som dengang med Jørgen Munk. Han nød sgu cigaret. Det var sgu sjovt. Men der løb jeg en risiko. Gjorde du? Ja. Ja, det var da mig, der lagde hovedet til. Og du slog unødvendigt hårdt. Har du kigget at begynde på det igen? Det skulle gøres ordentligt af hensyn til lægeerklæring. Det har jeg jo sagt. Har vi noget spiritus i huset? Ikke andet noget øl. Nå, så tager vi hjem til mig på krogen. Vi må fejre dagen med en ordentlig whisky. Nu tror jeg, det glider du. Ja, det gør det. Træk for. Ja. Der er altså nær ødelagt det hele. Hvis jeg ikke havde været her, så var du altså røget på den, ikke? Jeg kunne vride halsen om på de to køter. Her jeg sidder i fængsel i 2 år. Men nu har vi dem, og jeg går direkte til politiet. Nå, siger hvad? Herregud, vi hørte det jo begge to, og du er mit vidne. Altså, jeg er så ked af det, men det dur jeg altså ikke. Herregud, vi er jo her på indbrud. Det kan sgu ikke noget, når vi går op og fortæller politiet det, vel? Du er straffet en gang, og hvis de ser min smør op i sal, så kan du tro, så bliver det ikke særlig begejstret for mig som vidne. Nå, jamen, så går vi i hvert fald hjem til hal. Ja, så gør vi det. Hå, altså. Næ, hå. Hvad var der? Ja, tak, det er godt. Ah, herregud, den er så lille, og jeg holder så meget af heste. Så, ikke? Kom så, Fluse. Ja. Farvel, Dorte. Hvad skal du ikke slukke? Åh, er du rigtig glående, mand. Det skal jeg. Amatør.